Prøv at se, Mikkel, når man gør sådan her, så kommer der bølger i Skagerrak. Det er jo næsten ligesom at være hjemme i Vesterhavet, der i Danmark. Men det er meget sjovere her i den her, for det er ikke så koldt her, ligesom det er hjemme i Danmark. Det har du helt ret i, Buller, for min er så stor nu.